Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til Between the Lines. Det er programmet, hvor jeg taler med en forfatter om hans bøger. Både de nyeste, men også dem, der er lidt ældre. Vi skal snakke omkring bøgernes handling og hvordan de blev skrevet. Men vi skal altså også Between the Lines finde ud af lidt mere omkring forfatteren. Hvorfor vedkommende gik hen og blev forfatter, og hvordan hele skriveprocessen den er omkring at skrive. Min gæst i dag, han hedder Max Ulrik Klinker. Velkommen til. Og du har skrevet denne bog her, Stamina, og det er toren i en serie, for Pastorale er altså den første, som I ser her. Og jeg kan også sige med det samme, det her det kan ses på YouTube på video, men man kan altså også sætte sig og lytte til det i bilen. Så velkommen til, Max. Tak skal du have. Og jeg synes jo, det er en meget interessant historie omkring dig, og jeg kunne godt tænke mig at starte lidt ud med den, fordi det daglige, ja, der er du advokat. Ikke i Danmark, men i Frankrig, hvor du bor til daglig. Ja, det er korrekt. Ja. Hvad får en advokat til at sætte sig ved skrivemaskinen, havde han nær sagt, computeren, og så bruge tid, som man egentlig kunne have tjent styrtende på i retssalene rundt omkring, på at skrive i første omgang de her to bøger? Det er sjovt at tale om juraen som sådan, fordi juraen er jo mange ting. Jura er jo også en slags poesi. Man forfiner sit sprog gennem juraen, og jeg oplever, at jeg har opnået en større styrkelse af sproget ved jura. Jeg har altid været glad for at skrive, og jura var måske naturligt for mig, da jeg på et tidspunkt var uddannet som pilot og havde fløjet mange år i SAS, og synes, at der skulle ske noget mere ved siden af. Men samtidig med, at jeg har fløjet, og samtidig med, at jeg har været advokat, har jeg også altid skrevet lige siden jeg var dreng. Så det er ikke... Det er ikke noget, der er kommet til mig i forbindelse med at være advokat. Men nydelsen af sproget og begejstringen for sproget, den bliver kun bestyrket, når man arbejder som advokat. Det kan jeg love dig. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Jeg vil godt tænke mig lige at snakke lidt tilbage, fordi du siger, at du startede med at skrive allerede som knægt. Og jeg har jo læst mig frem til et sted, at det var altså ikke Jan-bøgerne og den slags, du læste som knægt. Det var noget helt andet. Ja, jeg var meget begejstret for, jeg havde en mor, som læste op for os børn. Jeg er ude i en søskendeflok på 3, hvor jeg er den ældste, og vores mor var flink til at læse for os. Du husker måske forfatteren Jules Verne i den, der hedder Sarens Kurér, hvor vi har en scene, hvor den meget venlige, dygtige helt, kureren, bliver blændet af nogle modbydelige kosakker, eller også er det ikke kosakker, det er i hvert fald nogle grofulde mennesker. Og han mister synet, men det viser sig, at det øjeblik, han bliver blændet, der tænker han så meget på sin mor, så den tårestrøm, der kommer til hans øjne, bliver et værn mod den blændingsproces, han er færdig med, og så får han synet igen senere. Så nogle tekster bevægede mig meget, da jeg var barn. Men ellers var det også forfattere som ham, der hed Robert Fischer, som var en drengeforfatter. Og jeg prøvede faktisk at skrive min første roman, da jeg var 10 år gammel, indtil det gik op for mig, at jeg faktisk skrev et resume af Robert Fischers bog, så mere var det ikke. Vi skal alle sammen starte et sted. Vi skal starte et sted, det er korrekt, ja. Ja. Jamen, jeg var også helt vild med de her klassikere med Verne og alle de andre, som der var skrevet Stevenson og så fremdeles. Ja, for søren da. Ja, fremragende bøger. Men nu skal vi snakke lidt omkring dine fremragende bøger. Jeg har haft fornøjelsen af at sidde og læse lidt i dem her, og jeg må jo også bøje mig blankt og sige, jamen, det er en fantastisk roman, den her Pastorale, hvis vi starter med den. Hvordan kom du på ideen og tankerne omkring at skrive den? Nu giver det sig selv, da det jo handler om flyver, at du jo selv er pilot. Men hvordan kom du på ideen om, at du ville skrive den her bog? Det kom og sagde, at jeg for mange år siden, vel sagtens 15 år siden, arbejdede med forskning, det lyder så flot, men i hvert fald søgning på en dansk pilot, der deltog i 2. verdenskrig, der hedder Harald Røg Andersen. Han nåede kun at blive 21 år i det her liv, og blev skudt af himlen i 1943 op over Nordfrankrig. Jeg var meget optaget af ham som person, hvem han var. Han havde samme fødselsdag som jeg selv, 16. oktober, hvilket gjorde også, der var en lille link der. Men jeg skrev med de her registre i Storbritannien, både hos Royal Air Force og de almindelige historiske, uden at jeg kom til et tilstrækkeligt underlag for at kunne skrive den biografi, jeg gerne ville skrive om ham. Og da jeg arbejdede på det i mange år, så valgte jeg til sidst at sige, nu slår jeg altså gækken løs. Nu skriver jeg en historie, hvor jeg opdigter min person selv, men jeg har masser af referencer til den rigtige Harald Røg Andersen. Og derfor vil man også, når man læser Pastorale, se, at hovedpersonen hedder Herman Andersen hele vejen igennem, men på de her 600 sider er der et sted, hvor vi kalder ham Harald. Og det er min lille cadeau til den rigtige mand, jeg havde haft i tankerne, dengang jeg ville skrive oprindeligt.
Og nu har du jo skrevet bøger før, både noveller, men du har også skrevet Flyver i natten, som udkom på Hudeland for en hel del år siden. Så jeg tænker, at det har været lidt for dig at tage fat på den, men hvordan greb du det an? Var det sådan, så du satte dig ned og skrev et storyboard, inden du gik i gang med at skrive den? Nu har du brugt meget tid på at studere ham her, der så ikke blev til noget. Hvad gjorde du? Ja, jeg har gået forskelligt til værks. Jeg nåede faktisk at skrive næsten halvdelen af en roman, hvor jeg havde lavet en synopsis, der var mere end tæt, meget, meget stramt redigeret, hvor alting fremgik af, hvad der skulle ske. Og da jeg kom måske ikke halvvejen, men så knap halvvejen ind i den, der gik det op for mig, at jeg slet ikke var med i det, jeg sad og skrev. Jeg sad bare og skrev ned i forhold til min synopsis. Jeg kunne ikke leve med i det, jeg skrev. Og det var en erfaring, der gjorde, at jeg måtte lægge den væk og sige, det her det bliver der ikke noget ud af. Der kommer ikke nogen buks ud af det her skind. Og derfor, da jeg arbejdede med Pastorale og gentaget i Stamina, så er det en løs synopsis, hvor vi har en ramme for, hvad der skal ske i det enkelte kapitel, og en forestilling om, hvordan det skal sættes sammen. Men det er ikke stramt derfra. Historien bliver skabt, mens jeg skriver. Jeg tror, det er Hemingway, vi fortæller, at man kun kan fortælle historien én gang. Hvis man allerede har skrevet den og fortæller den en gang til, så er den allerede blevet udvandet, fortyndet, måske endda forsvundet fra den oprindelige idé. Så derfor har det været vigtigt, at historien har bare ligget som små tegn, hvor vej jeg så gå hen, og så er der kommet fart på, mens skriveprocessen tog om sig. Og når du så sidder og skriver, starter du med side 1, havde jeg sagt, og slutter på side 600, eller er det sådan, så du godt kan springe undervejs i kapitlerne? Nej, jeg er nødt til at skrive fortløbende. Jeg er nødt til at have rejsen med. Mine personer har jo også karakterer, og de har karaktertræk og en udviklingshistorie undervejs. Jeg tror ikke, jeg er dygtig nok til at kunne, som en anden skuespiller, der kan optage scene 9, hvor vi ved, hvor langt hen i livet den enkelte figur er kommet til. Jeg er nødt til at tage hele rejsen fra begyndelsen, fra side 1 til side 600 med mine figurer, og følge udviklingen og kunne trække tilbage på det, der er sket. Ellers så bliver det for svært. Og har du skrevet sådan en karakteristik på de forskellige hovedpersoner og primære personer i bogen, som Herman og de bipersoner, der omgiver ham, Næs og Anne og familien og Robert selvfølgelig også? Ja, det kan du tro. Har du skrevet dem ned sådan i fire ark hele siden, ja, eller hvad har du gjort? Der har lavet personkarakteristik, hvor jeg beskriver dem, og også hvordan de ser ud, deres højde, deres hårfarve, deres væremåde, deres foretrukne cigaretmærker, men også den proces, de skal igennem som mennesker, fra hvem de er til hvor de kommer hen. Således at vi har figuren nogenlunde stramt sat, så jeg kan rykke ham rundt, som var det en skakfigur på pladen. Og nu er Stamina jo lige udkommet, men jeg synes, inden vi går videre, for der er meget mere, vi skal snakke om, så tror jeg, at både seerne, men også lytterne måske er interesseret i at høre lidt omkring bøgerne, og jeg synes, at du selvfølgelig lægger ud med Pastorale, men også fortæller lidt omkring om Stamina, det de handler om, uden du røber noget blot selvfølgelig, det skal vi ikke have gjort. Men kan du fortælle sådan lidt omkring handlingen i bøgerne, og hvad der er, der sker i bøgerne, og omkring vores hovedperson? Ja, det kan jeg godt, tror jeg. Altså, vi har henlagt handlingen til 2. verdenskrig, og den starter i 1939 og slutter som bekendt i 1945. Pastorale starter i juni 1939 og slutter i maj 1940, som Stamina starter i juni 1940 og slutter i maj 1941. Så vi har taget et år af krigen ad gangen, og der møder vi altså de ydre rammer af det, der foregår under 2. verdenskrig, samtidig med, at vi har lagt de personer ind, der rejser rundt i tiden. Historien er bygget op omkring hovedpersonen, der hedder Herman Andersen. Herman Andersen er dansk i den forstand, at hans far kommer fra Aabenraa-området i Sønderjylland, det som indtil 1920 var under tysk styre. Og det afsted kom så også i historien, at faren har gjort tysk militærtjeneste og har kæmpet på slagmarkerne i Verdun i 1916 nede i Nordfrankrig. Faren bliver taget til fange af britiske soldater, og efter krigen kommer han godt ud af det med fangevogteren der i denne her lejr, der siger til ham, at Kenya er stedet, hvor du skal slå dig ned. Du er landmand, og her er der muligheder, der er store ting at kunne gøre hernede. Så Herman Andersen har en opvækst i Kenya, selvom han er dansk. Han har en britisk mor, men han er også fortrolig med Danmark. Han er fortrolig med Aabenraa-området, og han er fortrolig med København. Og han taler vores sprog flydende.
Han søger så i en ung alder af 18 år, det er meget tidligt, ind i Royal Air Force. Og jeg synes, ved at lade ham flyve i Royal Air Force, som faren har kæmpet på tysk side i 1. verdenskrig, at jeg lægger en bredt perspektiv på, hvad krig er for en størrelse. Det er ikke sådan, at jeg synes, at englænderne er de fantastiske, og tyskerne er slemme, eller omvendt for den sags skyld. Krig er forfærdeligt, men krig er også et sted, hvor der sker nogle store ting, og hvor menneskeligt mod kan vise sig i helt afsindige rammer, som man aldrig kan forestille sig. Så der foregår alting i en anden mærkelig pærevinding, og der synes jeg, at krigsscenen er spændende. Men ved, at Hermans far har været tysk, og han selv er engelsk soldat, så håber jeg, at jeg udjævner lidt forestillingen om, at der er nogen, der skal være de gode, og nogen, der skal være de dårlige. Og vi har jo også lidt konflikter her i den første, omkring det med, at han er dansk oprindelse, fordi at Danmark jo lader sig overmande af tyskerne i løbet af bare et par timer, og det er englænderne, i hvert fald hans chef, ikke specielt begejstret for. Ja, det synes jeg skulle med, fordi han som udenlandsk soldat får lov til at bære et skuldermærke, hvor der står Danmark på, ligesom vi har set fra polske og tjekkiske og norske styrker, der bare en lille vimpel på deres jakkeuniform, hvor der stod, hvad land de kom fra. Men Herman Andersen, historiens hovedperson, bliver tvunget til at tage det af efter 9. april 1940, fordi man synes, Danmark holder med Tyskland, at vi er kollaboratører. Og det er han jo meget ked af, og det dyrker jeg lidt mere i stamina, den variant af skuffelsen over, at man ikke reagerede dengang. Man ikke sagde fra, men man bare bøjede sig. Så det er også en vinkel, der er med. Og udover det med, at de flyver og kæmper mod tyskerne, og man kan sige, at vi har den lidt sovende krig i starten af bogen her, hvor der ikke rigtig sker det store, vel, omkring tyskerne og englænderne og franskmændene og så fremdeles, så har vi altså også hans gode ven, Robert, som jo flyver med ham, men som ud af en adelfamilie. Ja, det er rigtigt. Jeg har lagt en figur ind. Det er fordi, jeg har også en reference til den britiske forfatter Evelyn Waugh, som vi kender fra Brideshead Revisited, en bog, jeg læste som ung og var meget begejstret for. Og vi er begge to fra en alder, hvor vi også husker, den var filmatiseret. En af de største britiske filmproduktioner på den tid i hvert fald, som er en pragtfuld fortælling med dybde og varianter i en stor skala. Og det påvirkede også mig. Så jeg synes selvfølgelig, at vi skulle have lidt med adelshistorien at gøre. Og Robert Laville, eller Lord Seafair, som han hedder i historien, er Herman Andersens gode ven. De kommer lidt skævt fra hinanden i begyndelsen, men det udjævner sig, og de bliver hinandens fortrolige. De flyver det her fly, der hedder Bristol Blenheim, eller Blenheim på dansk, kan man vel sagtens kalde det, som er et fly med en besætning på 3. Og Herman er piloten, Robert er navigatøren, og så har de en skytte om bagi også. Ja, og der er det med Blenheim, det er altså ikke lige så fancy at flyve som... Nej, det er nemlig rigtigt. Vi taler nogle gange om, hvor hurtigt tiden går i den vores egen tid, vi lever i. Ikke? Altså, vi har fået mobiltelefoner, og vi afskaffer fastnettet, og jeg ved ikke hvad. Alle har fået NemID og MitID, og hvad det hele går over stok og sten. Men i 1935, der byggede man state of the art, en fantastisk flyvemaskine, der hed Bristol Blenheim, som var en kombination af både bomber og jagerfly. Men da krigen bryder ud i 1939, bare 4 år efter, der er det et forældet, afdanket fly, som slet ikke kan stå kampen på kampscenepladserne. Og i luftkamp med tyske Messerschmitt 109, der ligger de meget dårligt til, de her Blenheim-fly. Og det vil jeg jo gøre, at jeg synes, de har været nogle rigtig tabre drenge, dem der har fløjet rundt i en flymaskine, der var for gammel, og ikke har haft samme manøvredygtighed og hele taget faciliteter, som de tyske samtidige jagerfly har haft. Så det har været en ulige kamp. Og alligevel er de stillet op. Og havde de ikke også Spitfire'erne, englænderne? Jo, det havde de i den grad. De havde Hawker Hurricanes og Submarine Spitfire. Og piloterne, der fløj dem, de var de kække drenge, som fik alt pomp og pragt og alt omtale. Og som også bliver takket af Winston Churchill, den britiske premierminister, med at aldrig har så mange haft så få at takke for så meget. Og der lader jeg så i stamen af øret sige, at det må være barregningen, der bliver talt om. Det kan næppe være meget andet end det. Men det er i relation til, at det er Spitfire-piloterne, og det er Hawker Hurricane-piloterne, som er de her stjerner og fætterede flyvere, der opnår alt omtale. Og det synes du ikke lige, vores helt han skulle have lov til? Nej, jeg synes, jeg vil gerne vil bringe de andre frem, for de er faktisk overset i krigshistorien. De har taget et enormt slæb. De her piloter, og ikke bare piloter, men også flyver det hele taget, fordi de var jo 3 mand ombord på en fly.
der kæmpede i Bristol Blenheim og nogle af de andre flyvetyper, man har haft. Blandt andet, der hedder en Defiant, som var nærmest en flyvende fælde. De har lavet nogle underlige flymaskiner, britterne, gennem tiden, og det er ikke alle sammen, der har været lige succesrige. Så der tænker jeg med bogen her også, at jeg kunne sætte lidt fokus på nogle af dem, som ikke har fået skrevet så meget historie om sig selv, men også har taget et stort slæb. Og Churchill, han får jo også lov til at medvirke lidt i din bog. Ja. Og hvordan har du båret ad med det? Har du læst alt om Churchill, og så har du sådan lige fået tilpasset ham ind i rollen her, når han besøger adelfamilien? Ja, det kunne man godt forestille sig. At nu skal jeg sige, at jeg har en hyldemeter Churchill-litteratur stående derhjemme. Jeg har altid været meget begejstret for Churchill. Jeg tror, han var en af de største statsmænd, vi har haft nogensinde. I hvert fald i det 20. århundrede. Og selvom der er andre, der har været lige så spændende, man kan godt nævne Charles de Gaulle, så er det nok Churchill, der må have været den største og mest spændende skikkelse. Og ham putter jeg så ind som gæst på slottet, i et selskab, hvor han sidder til bords med Lady Astor, og det er nemlig en rigtig historie, jeg refererer til, at Churchill falder i søvn i samtalen, og det gør han, fordi han er så beruset ved bordet, at han simpelthen synker sammen, og så siger hans borddame Lady Astor, som også er en adelsdame, siger til ham, Churchill, de er jo fuld, siger han så. Og så kigger han på hende og siger, ja, jeg er fuld, men de er grim, og i morgen er jeg ædru. Men så han får lov til at optræde lidt i bogen i hvert fald, må jeg sige også. Jeg vil også nævne, at jeg lader en scene ind med ham i Monaco, fordi det er der ikke ret mange, der ved, men han sidder på casinoet i Monaco i 1939, natten til tyskerne går over grænsen i Polen, altså den 1. september 1939. Der sidder han og spiller, og han er kommet helt bagud. Churchill, som på det tidspunkt ikke er minister, men han er medlem af det britiske parlament, skylder ved casinobordet på den anden side en 1 million franc. Jeg ved ikke engang, hvor mange penge det er i nutidige penge, men det er afsindige summer. Og han får lov undtagelsesvis at skrive en veksel, fordi han skal hjem til England med det samme. Han kommer så igen efter krigen og siger til indehaveren af casinoet, at jeg har et mellemværende, som jeg gerne vil have bragt ud af verden, og jeg kommer for at betale min spillegæld. Og der siger så indehaveren der i 46-47 til Winston Churchill, at det er rigtigt nok, vi har noteret, at de skylder os over 1 million franc fra 1939, men de har gjort så meget for verden og verdensfreden, og vi har bare siddet med vores casino hernede, så vi er indstillet på at slå en streg over regnskabet, men må vi godt have lov til at beholde vekslen, og det vil vi gerne udstille glas og ramme. Så hvis man kommer på det store casino Monte Carlo, så kan man et eller andet sted, det er ikke lykkedes mig selv endnu, men der kan man finde glas og ramme, en udstillet veksel, underskrevet af Winston Churchill, som han forlod Monaco i hast i 1939. Fantastisk historie. Det var da også med i historien. Det må man sige, ja. Og vi kan vel godt tillade os at røbe her, for lige at vende tilbage til historien, inden vi skal snakke lidt research og den slags, som vi allerede har været inde på alligevel. Han forelsker sig lidt i Ruperts søster, vores kære hovedperson Herman. Det kan vi godt røbe, kan vi ikke det? Jo, det kan vi sagtens. Ja, det er jo en vigtig del af historien. Så vi får altså også lidt omkring kærlighed. Har det været vigtigt for dig også at have det personlige med, så det ikke bare var krig og kammeratskabet, det skulle handle om? Ja, det kan du tro i den grad, fordi underoverskriften er netop krig og kærlighed. Og når man er en ung menneske og møder virkeligheden, møder krigen, så er det meget voldsomt. Men jeg synes også, at møde med kærligheden kan være voldsomt. Så derfor er det to spor, der løber i hovedpersonen Herman Andersens liv. Det er både krig og kærlighed. Og han møder denne her rigtig søde, kære pige, som han bliver forelsket i, og som han bliver forelsket i på samme øjeblik, som han ser hende. Og som han, jeg tror, de fleste unge mænd kan huske, hvordan de har været kvejet og kajtet, og når så samtalen er slut, så er de ærger så, at de ikke fik sagt det, de gerne ville sige, og det er ikke forløb sådan, som de havde forestillet sig. Og så nogle ting har jeg også lagt ind i historien, hvordan han i sin uheldighed gebærder sande. Men der er jo også en heks i paradiset, og det skal der være, for ellers så er det jo ikke en rigtig god historie. Og det er nemlig svigerinden til hans kæreste Anne, og svigerinden til hans gode ven Robert. Vanessa. Vanessa, ja. Og Vanessa er en femme fatale, som simpelthen overtager situationen i voldsom grad og forfører den unge Herman Andersen. Og på den ene side er han jo også på baggrund af sin opvækst og uddannelse og dannelse i almindelighed godt klar over, at det er helt forkert, det der er foregået. På den anden side har det været en meget stor oplevelse.
Så det er ikke sådan helt at tage afstand fra den, som han bør. Nej, og vi kan også lige røbe, hun er amerikaner, ikke? Jo, hun er så. Men det kan man læse mere om bogen, og man kan se, den konflikt, der opstår, og de problemer, Herman han ruder sig ud i, det kan man jo læse sig frem til her i bøgerne i hvert fald. Og jeg er lidt nysgerrig på en ting, fordi nu er du jo selv pilot, og nu har du valgt at flyve den her Blenheim. Har du selv været oppe i sådan en Blenheim? Jeg har kun været ombord i den. Jeg har ikke nået at flyve i den endnu. Men i Doxford, i nærheden af Cambridge, der har de en gammel en stående, de har restaureret. Og en eller anden dag, der skal jeg nok få tiltusket mig en tur, komme ud og flyve med den. Det kan du tro. Ja, og jeg tænker sådan research, det er jo en del af det, du har været oppe i den, og har fundet ud af, hvordan sidder de forskellige ting. For du beskriver det så levende, når du skriver din bog med deres flyvning her. Hvad har du ellers gjort research i forbindelse med bogen? Vi snakkede lidt indledningsvis omkring, at du ville skrive en biografi først. Men har det været sådan, at du først researchede en hel masse, eller har det været en løbende proces? Jeg har været nødt til at researche undervejs for nogle ting, jeg skulle afklare yderligere. Men ellers har researcharbejdet ligget til grund for inden. Altså de noter, jeg har taget mig, har jeg støttet mig til i det væsentlige. Det kan være geografiske noter, det kan være historiske noter, og så kan det være små situationer og handlinger, jeg vil putte ind i det. Det er jo meget vigtigt, for eksempel en lille detalje, som hvilket cigaretmærke du ryger. De unge piloter i 1939 røg et cigaretmærke, der hedder Woodbines, som ingen af os kender i dag. Og de ryger senere senior service. Så der har jeg brugt en del energi på at finde ud af, hvordan sådan nogle cigaretmærker kunne være dengang. Men der kan jo også være andre ting, som bilmærker og beliggenhed. I pastorale, der har jeg sikret mig, at det tog, de tager, da de tager The Tube, hvad hedder den, Subwayen i London, der stiger han af på en station, som faktisk findes, og jeg sikrer mig, at den var bygget på det tidspunkt, stationen han stiger af på, således at det ikke bare er at tant og fjæs alt sammen. Så jeg har siddet med metrokort fra London i 1940 og sikrer mig, at stationen eksisterede. Og bare for at nævne et eksempel på de ting, man undersøger, når man skriver. Jo bedre researchen er, jo bedre bliver historien også, fordi så står man jo på et fundament, man ved, hvad det er, man famler ikke frem. Altså, det må jo være forfærdeligt svært at skrive en historie, der foregår i vikingetiden. Altså, hvor meget ved vi om vikingetiden? Vi har jo ikke ret mange kilder at trække på. Der er det jo pragtfuldt at kunne skrive i en historie, der foregår i omkring 1940-1941. Altså, både over, ikke? Fordi man kan sige, at man vil være mere fri til at skrive om vikingetiden, fordi at der er så få fakta ting at finde omkring det, at de må være lette at få læst sig ind på, og så ellers bare bruge sin frie fantasi på, hvordan tingene så kan have været. Ikke? Omkring krigen her, som du skriver om, der vil være langt flere eksperter, eller de såkaldte eksperter, der kommer og siger, hov, Max, det der, det kan ikke passe. Så på den måde, så er det vel næsten også sværere, tænker jeg. Det kan du have ret i. Og jeg har faktisk fået et slag over fingrene med pastorale, fordi selvom jeg holder den lokale avis, hvor jeg bor i Sydfrankrig, Nice Matin, og har holdt i alle de år, jeg bor der, så har jeg aldrig nogensinde noteret mig, at der på forsiden står, at den udkommer siden 1947. Og der har jeg ved Gud ladet figuren læse Nice Matin i 1940. Og der var der altså en læser, der skrev til mig og siger, Max, der har du altså været for hurtig. Og jeg ved ikke, hvad man skal sige. Der, altså, man ser ikke skoven for bare træer. Jeg sidder med den avis hver dag og ser ikke, at den første er udkommet fra 1947. Det er jo... Så bliver den oversat til fransk, så bliver der lavet en lille rettelse. Ja, det kan være. Så bliver det en anden avis. Ja, det må jeg nok se, om jeg kan komme afsted med at lave en lille forandring der. Ja. Så det er rigtigt. Jo, det har også sine begrænsninger, når man arbejder med virkeligheden og tæt på den nuværende historie. Og det med at arbejde, altså hvordan får du tid til at skrive? Jeg tænker, du er en travl advokat, du må have nok at se til, og der er også solskin i Sydfrankrig, så vil jeg huske, så det må også være skønt at komme ud i solen og nyde den en gang imellem. Er du meget struktureret, når du sidder og arbejder, og hvordan finder du tiden til at skrive? Ja, jeg tror, jeg gennem min uddannelse som pilot er formet af en tradition med struktur og selvdisciplin i en større grad end folk som flest. Altså det forekommer mig ikke svært at sige, når jeg skal arbejde, så arbejder jeg. Og jeg har også en forretning at passe ved siden af. Og det gør så, at jeg kan jo ikke bare skrive sådan, når musen står på skuldrene, eller hvad man ellers forestiller sig, der skal være. Så det er man er nødt til at sætte tid af til det. Og ofte sidder jeg og skriver hjemme i mit kontor, men jeg er heller ikke bleg for at tage ud på en lille ø ude fra Cannes, der hedder Île Saint-Honorat, hvor der ligger et kloster. Og der har Cistercienserordenen, som er en munkeorden, holdt til i, ja, det har holdt til derude siden
omkring år siden 1500-tallet, men ordenen er 900 år gammel. Og der tager jeg ud på ophold og bor derude i en celle. Så kan man tro, at celle det er sådan noget med kolde stenvægge og flammer. Det er det slet ikke. Det svarer til et dansk vandrehjem. Der er godt nok toilet på gangen, men ellers er der seng og bord, og det er pænt ordentligt. Og der kan jeg sidde hos munkene og sidde og skrive. Og det eneste, man sådan set skal være respektere hos dem, det er spisetiderne. Altså, der er ikke sådan et vindue, men man kan spise fra kl. 18 til kl. 20. Hvis man vil spise, så er det kl. 18, og så møder man op i spisesalen og spiser sammen med dem. Og hvis man ikke er der, så må man holde den gående ind til næste måltid. Men bortset fra det, så er det pragtfulde rammer at kunne sidde i og arbejde i, og der får jeg også arbejdet meget effektivt. Det har jeg gjort igennem årene. Og er det noget, man betaler et eller andet for, og så få lov til at bo der i x antal uger? Ja. Jeg tror, at de højst værd, man bor der i 7 dage ad gangen. Nå. Så vidt jeg husker, betaler man bare 43 euro for en overnatning, inklusiv 3 måltider mad. Og det er der ikke meget forretning i, så det er jo altså sådan benevolens, at det er velvilligt fra munkens side. De satser på, at det bliver munk senere hen måske? Nej, det gør de sjovt nok ikke. De er ikke påtrængende på nogen måde, de er der. Og kirken er der som et tilbud, man kan gå ind og sætte sig i, og man kan også tale med munkene, hvis man vil skrifte osv. Den af munkene, som har ansvaret for vinmarkerne, fordi klosteret har 7 hektar vinmarker rundt om, har også ansvaret for de nye munke, det der hedder noviser. Og han fortæller, når man taler med ham, at han har nemmere ved at få vinrankerne til at gøre, som han vil, end at få noviserne til at gøre, som han vil. Han synes, det er nemmere at arbejde med vinen, end det er at arbejde med dem, der gerne vil være munke. Nej, jeg lever bestemt ikke, at man er påtrængende på nogen måde. Frankrig har hele tiden en meget rig kultur med kloster, med nonner og munke overalt. Jeg tror, der ligger omkring 300 aktive kloster i hele Frankrig. Og de er også gæstfri. Så man behøver ikke tænde at besøge en coach, og man behøver ikke at tage til månen eller noget andet for at sidde i fred. Altså, klosterne ligger der, og det er et pragtfuldt sted at sidde og arbejde. Det har jeg stor fornøjelse at gøre, og der kan man få noget for hånden, kan jeg fortælle dig. Ja, så der tænker jeg, der arbejder du, hvis vi lige ser bort fra spisetiden, sådan i døgndrift måske? Eller? Ja, sådan stort set hele tiden, ja. Ja. Gå lige til næse en gang imellem, men ellers så er der bare. Og derhjemme, er der også mulighed for at sidde og skrive det her, eller? Ja, det er der. Jeg har en kone, der er meget forstående over for mig. Hun sagde i sin tid, fordi jeg altid gerne ville skrive, hun sagde, at jeg skulle vente til at blive 40 år, før jeg begyndte at få noget udgivet. Før kunne jeg ikke have noget at fortælle, der var væsentligt. Og nu er jeg over 40 år, det kan jeg vist godt afsløre. Og hun støtter mig på alle måder, så jeg får virkelig fred og ro omkring, når jeg sidder og arbejder. Og det er pragtfuldt. Og når du sidder og skriver på en ny bog, er det sådan, så din frue får lov til at læse med, eller andre får lov til at læse med undervejs i processen, eller er det først, når du har skrevet den sidste side og været alle rettelserne igennem, at du siger, nu kan en ven, kone, eller er det redaktøren, der skal til at have den? Jeg deler faktisk ikke med noget af det, jeg skriver. Jeg holder det helt for mig selv. Jævnt for det, jeg sagde før, det er som om, at magien ryger ud af historien, hvis man begynder at dele den. Og hvis jeg fortæller den til min kone, så ved jeg, hvad min kone tænker. Og så begynder jeg at skrive de næste linjer for at gøre hende glad, eller for at skrive på en måde, der gør, at jeg tænker, at det vil hun også synes bliver godt, det jeg skriver sådan her. Og så glemmer jeg at være lojal over for mig selv og det, jeg vil fortælle. Jeg tør slet ikke vise mine tekster til venner og bekendte. Den første, der ser mine bøger, det er en god ven, kunstmaler Dan Frølund i Odense, som har malet alle forsiderne. Det er alle forsiderne af oliemalerier, der er malet af ham. Og han får bogen ind, og han læser så igennem de her mange sider, og så siger han, at nu har jeg en idé til at lave en forside. Men han er den allerførste, og parallelt med ham, så går bogen til redaktør. Og så begynder redaktøren at sidde og arbejde med teksten, og jeg har en meget dygtig og meget behagelig redaktør, der hedder Anne-Marie Elkær, der tidligere har været direktør både på Gyldendal og Lindhardt Ringhof. I dag er hun pensionist, men kan slet ikke dyse for ikke at arbejde videre. Og det er hendes kapacitet, jeg trækker på, og meget velvilligt. Og hun er tilknyttet forlaget? Ja, hun er tilknyttet forlaget, ja. Og hun kommer med forslag, og nogle gange så er det altså indbegrebet det her, der hedder kill your babies, tag det her væk. Og der sidder man så og kigger på et stykke tekst og siger, jamen det er da dejligt stykke tekst. Det er da rigtig godt, det må da ikke tages ud, det her. Det er lige før hele historien står og vipper på, det her afsnit, det må vi ikke miste. Og så siger hun, det skal det altså, fordi det kan du ikke trætte læserne med. Og så må man stole på, at hendes dømmekraft er god, og det er den som regel også. Jeg har sjældent haft håndgang med hende, hvor jeg ikke er kommet frem til, at det alligevel var rigtigt nok, hvad hun sagde, at historien blev stærkere og bedre ved at lytte til hendes anbefalinger. Så redaktør er absolut vigtigt at arbejde med. Og
Det er også vigtigt at have en god dialog. Nu har vi jo arbejdet sammen i flere år, og derfor er vi også nogenlunde bramfri over for hinanden. Så ofte vil en redaktør jo være sådan lidt mere forsigtig med at sige, at mund ikke, du skulle overveje. Den gode Anne-Marie Elkær, hun svarer sandt lige derudaf med det samme, og det er en fornøjelse. Ja, det er skønt. Ja. Har der været noget tidspunkt, hvor du har overvejet, at den skulle være skrevet på fransk, for eksempel? Fordi fransk bruger du jo det daglige, og jeg går ud fra, at du er lige så god til at skrive på fransk, som du er til at tale fransk. Har det været med i overvejelserne, eller var det bare, det skal skrives på modersmålet? Det er rigtigt, at fransk er mit arbejdssprog, og alle mine advokatskrifter skriver jeg på fransk. Og der vil også være rigtig mange advokater, der mener, at de selv i 2024 er Molières aftager, og stadigvæk skal forfatte breve, der er skrevet med et føn og klem, som det var Molière selv, der havde lagt ord til. Men jeg er dansk, og der er noget i det, der hedder modersmål. Der ligger en rigdom nede i det sprog, vi er rundet af fra begyndelsen. Så selvom jeg er fortrolig med fransk, og også engelsk, og i nogen udstrækning tysk, så vil jeg altid have størst mulighed for at udfolde mig på mit eget sprog. Jeg kommer ud i hjørnerne af det, jeg tænker og sætter ord på mit eget sprog, hvor jeg nogle gange er nødt til at lave en afviger eller bygge en konstruktion op for at sige det samme på et andet sprog. Så jeg vil til enhver tid foretrække at skrive på dansk. Men Pastorale er jo blevet oversat til engelsk, meget nylig klassisk engelsk, og vi håber på at få et forlag i Storbritannien til at tage den. Så det vil se, om der kommer nogle bukser ud af det skin. Det bliver da spændende. Ja, det gør så. Og så kan det jo udvikle sig derfra, så den også kommer i dit andet hjemland, Frankrig, ikke? Jo. Det vil jo ikke gøre noget. Jeg er lidt nysgerrig på, når du sidder her og har forfattet de her bøger, havde du inden da gjort dig tanke om, hvor mange bøger, der skulle skrives om Herman? Nej, med hånden på hjertet, det har jeg ikke. Og der er allerede været folk, der har været så vældig at spørge, om der kommer en træer. Og jeg siger, nej, nu må I lige lade mig få lov at lige samle mig lidt her. Jeg har kun lige landet. Vi har kun udgivet bogen for bare 14 dage siden. Denne her har været 2 år undervejs, hvor Pastorale var 4 år undervejs. Så det er ikke sådan bare lige, at man sætter sig ned, og så sætter papir i skrivemaskinen og begynder at trampe det ud af. Jeg skal være sikker på, at det kan blive en god historie før til at skrive næste afsnit. Måske kommer der en tredje. Jeg kunne godt tænke mig det. Og jeg har også nogle idéer til det, men jeg skal være sikker på, at jeg kan fortælle en hel historie, før jeg tør at gøre det. Og sjovt nok er der også sådan andre historier, der presser sig lidt på for mig for at fortælle om noget helt andet. Ja, fordi det var netop min næste spørgsmål. Det var som om, du kunne læse mine tanker næsten. Fordi du tager en bog ad gangen, som jeg forstår det. Ja. Men er det sådan, så du også kan skrive på andre ting undervejs, mens du for eksempel skriver på Stamina eller Pastoralen? Ja, det kan jeg godt. Så kan jeg godt, så kan jeg være optaget af noget, men det bliver sådan inde i synopsisrammer. Det bliver sådan i overblik, hvor jeg arbejder med en idé og siger, at det her det er simpelthen for godt til lige at tabe det. Så det tager jeg snarere et notat om og lægger det så ned i en bunke, hvor jeg så siger, den bladrer i på et senere tidspunkt. Og så husker jeg så mine ord derfra, og så sætter det i gang. Jeg kan nok kun skrive på én historie hele hjertet ad gangen. Der er nogen, der kan skrive på mere. Jeg er nødt til at være i figurerne. Altså, nu brugte jeg udtrykket skakbræt før. Altså, jeg ser for mig de her figurer, der rykker rundt på spillepladen, og hvordan de interagerer med hinanden, hvordan de spørger hinanden, og hvordan de forholder sig til hinanden. Og hvis man samtidig skal sidde med en historie mere, om der handler noget helt andet, at man kan sige et skakbræt mere, altså, så tror jeg, at det bliver tabt, så bliver det for forvirrende. Så du er 100% inde i historien og inde i figuren, når du sidder og skriver dem? Og kan du lægge dem fra dig, når du skal ud og spise frokost med konen? Eller er det sådan, så Herman og de andre, de pulserer i baghovedet? Ja, jeg skulle have haft min kone siddende ved siden af mig. Hun vil nok mene, at det ikke altid er lige nemt at være selskab med mig, når jeg sidder og skriver. Men vi har i Stamina, der har vi for eksempel et fly, der hedder en Westland Lysander, som er sådan et lille indmotoret fly, der bliver brugt under 2. verdenskrig til at flyve spioner ind og ud af fjendeland med. Og vi er måske for en tid begge to, hvor vi har leget med Airflex samlesæt modeller. Og der kunne du også huske den. Jeg gik så langt, at jeg anskaffede mig flyets manualer og omskolingsbøger og lavede en mental omskoling. Nu er jeg jo pilot, så det var nemt nok for mig. Jeg læste hele flyets systemer igennem, og hvordan den var at flyve, og hvad det var forhold. Så jeg har uddannet mig, eller udtjekket mig selv på en Westline Lysander, for at kunne skrive om den, hvordan den flyver.
Og der gælder det så om, at man jo ikke bliver for ivrig, fordi det er jo ikke alle læsere, der er piloter, der skal sidde og klappe hænderne og sige, hvad er det dog meget, han ved. Altså man skal stadigvæk sikre sig, at historien er god, men det giver mig en tryghed at kunne bevæge mig i nogle rammer, hvor jeg faktisk flyver flyet, som om det var mig selv, der havde været ombord. Så er du næsten med ombord, når du sidder og skriver linjerne. Ja, det kan du tro. Det kan du tro. Hvad giver det dig sådan at skrive? Fordi altså, du har jo skrevet før også, og nu skriver du så ihærdigt på de her bøger her. Men kan du beskrive, hvad er det, du får ud af det? Fordi man kan sige, at være forfatter er ikke noget, man gør for pengenes skyld. Det er noget, man gør, fordi man har lyst formodentlig, og fordi man har interessen for det. Ikke? Men hvad giver det dig i hverdagen at sidde og skrive på stamina eller pastorale? Det har du helt ret i. Jeg tror, at man går fejl i byen, hvis man vil gøre det til et erhverv, man vil leve af. Navnlig, når vi kommer fra et sprogområde med bare 5 millioner mennesker. Så forestillingen om, at man skal leve af det, vil jo nødvendigvis indebære, at man retter sig selv til at skrive det, som kan være efterspurgt. Man gør sig nogle tanker om, at det vil folk nok gerne læse, det vil nok synes om at læse. Og på den måde, så, for at bruge et stærkt ord, så vil jeg mene, at jeg prostituerer mig selv, hvis jeg skulle gøre det. Nej, jeg vil skrive det, jeg står for, det som min kunst er, og det som jeg mener, jeg kan bidrage med. Og det skriver jeg fuldstændig uafhængigt af, hvad et kulturradikalt parnas måtte mene om det ene og det andet, og samtidens luner. Jeg vil skrive det, jeg selv tror på, det der er min kunst. Og det giver mig en stor glæde at kunne udtrykke mig. Det er næsten lidt som en, det lyder måske mærkeligt, ligesom en byld, der sætter sig i kroppen, og der bare bliver større og større. Og man kan ikke komme af med den, medmindre man får udtrykt det, man gerne vil fortælle. Ellers så ligger den denne stadigvæk og ryster. Det er ikke særlig et poetisk imponerende udtryk, men ikke desto mindre er det meget rammende, mener jeg. Ja, og det er jo lidt frirum også. Altså at sætte sig ind, og så bevæge dig ind i denne her verden. Du går mange år tilbage i tiden og omgås de her personer, som du så skriver om. Der er vel et frirum, kan man også sige. Det er vel der, du også kan lægge noget af stressen fra. Jeg tænker, at job som advokat må være rimelig stressende. Der kan vel lægge en masse problemer fra sig, og en masse stress, der kan forsvinde fra ens skulder. Det har du ret i. Det kan du også have ret i. Men der, hvor jeg måske især nyder det at kunne udtrykke mig ved at forskyde tiden, det er fordi, jeg også betragter mig som et politisk menneske. Jeg har været samfundsengageret lige siden jeg var ung og gik i gymnasiet. Jeg kan egentlig bygge lidt kritik af vores samfund i en parallel forskydning i en historie, der foregår for 80 år siden. Hvorimod hvis jeg skrev en historie, der foregik i dag, så vil det være sådan en til en kritik af en aktuel minister. Og det er jo altid ikke mit anliggende, men jeg kan godt lide at kunne kritisere på afstand og gøre det i en kunstnerisk sammenhæng. Det er også derfor, man siger jo, at hvis man vil vide noget, så skal man læse fagbøger. Men hvis man vil forstå, så skal man læse skønlitteratur. Og det er det lys, jeg mener, at kunsten har sit at kunne bidrage med. At kunne fortælle en historie, som er uvirkelig, men alligevel er knyttet så meget til virkeligheden, at de fleste læsere, som jo er skarpsindige, vil sige, åh ja, sådan kan det også være, det hænger sammen. Det er det sjove med, at vi jo kvæg romanen får en masse nyttige bifacts, som vi kan bruge til noget, men også en idé omkring nogle samfundsforhold, der har været på et eller andet tidspunkt. Ikke? Altså, det er jo en fantastisk ting. Det føler jeg i hvert fald, når jeg har læst din bøger her, det er, at jeg får meget mere med i bagagen, når jeg har læst bogen. En ting er, at jeg er blevet underholdt, men jeg har altså også lært noget om en tid, der var. Ja, det glæder mig, at du har det, fordi det sigter jeg også til. For jeg lægger nemlig den rigtige historiske virkelighed som ramme udenom. Vi lærer blandt andet i Stamina, at den græske premierminister begår selvmord i foråret 1940 i skam over, at man ikke kan stå kampen mod tyskerne og den politik, man har ført. Altså, hvor mange også i dag ved, at sådan noget er fundet sted. Men det fandt ikke noget mindre sted i 1940. Så på den måde kan man sige, at det er sådan lidt slags fun fact eller bonusoplysninger, man får som læser. Man bliver iklædt verdensgang også. Og det er jo også endnu et eksempel på, at du har været god til at lave den research, og så selvfølgelig har en stor viden i forvejen fra noget af alt det, du selv har læst igennem årene. Ikke? Jo, det er det vel sagtens. Ja. Det er det vel sagtens. Og det bringer også lidt frem til anmeldelser. I dag er det jo svært egentlig at få bøger anmeldt, og vi skal også snakke lidt omkring det at finde forlaget. Nu har du udgivet 2 bøger, i hvert fald Brandpunkt, måske har du lavet flere, men i hvert fald 2. Punkt 1, var det svært at finde et forlag til bogen, da du havde skrevet det her mesterværk, og tænkte, yes, den skal jeg så lige have udgivet. Var det svært at finde forlag, eller var det sådan, så Brandpunkt bare var første valg? Nu var Brandpunkt faktisk første valg, fordi de udgav en bog, novellesamling tilbage i 2018, der hedder Paderok og andre noveller.
som blev antaget hos den dengang. Som øvrigt, det er så smuk forside, ligesom det her. Ja, det er rigtigt, ja. Jeg malede på samme måde, godt nok med en maske og et lille glas. Så lige den del var knækket, og jeg er meget begejstret for Brandpunkt, som er et forlag, der ligger i Odense, drives af et tvillingepar, Jørgen og Grete Gylling, som har forståelse for, at man har nogle præferencer. Jeg er for eksempel meget hysterisk med papirformatet, med bogstavstyperne, med omslaget, med flapper og det ene og det andet. Og de har været så venlige hver gang at være med på mine tossede idéer. Og nogle gange siger de fra, og så er det som regel også begrundet og rimeligt. Men det er rigtigt, hvad du siger, at det kan være svært at komme på forlagene. Jeg fornemmer, at de store forlag i dag ikke længere går efter smal litteratur, eller efter nuanceret litteratur. Der ligger altså et hovednarrativ. Nogle af forlagene er til med blevet aktivistiske. Så hvis man er et universelt menneske, et renaissance-menneske, der beskæftiger sig med flere ting, så er man ikke så interessant som en, hvis man er minoritet, eller døjer med et handicap, eller har nogle andre ulemper. Og hvis man ikke skriver litteratur ud fra den dagsorden, så skal man ikke forvente at få et svar fra de her forlag. Og jeg er heller ikke sikker på, at jeg ønsker at udkomme et sted, hvis det er det, der er dagsordenen. Og jeg tror også, det egentlig er lange ventetider, fordi der er mange håbfulde forfattere, som sender ind i tid og utid sikkert til de forskellige forlag. Jeg har lagt mærke til, at der er mange steder, hvor det egentlig lukker for at få flere manuskripter ind, fordi ja. De ikke kan nå at læse det, altså nå at komme ordentligt til bunds i tingene. Ikke? Så der er mange, der drømmer om at blive forfattere. Det må vi så også erkende. Men lad os så komme frem til noget andet også, for det er også svært for anmeldelser. En af de ting, som jeg har bidt mærke i hvert fald i forbindelse med min research, inden du skulle komme herind, det er, at du fik 5 flotte stjerner i Kristeligt Dagblad, ja. Og oven i købet blev kåret som en af de 25 bedste bøger det år. Ja, det var meget flot. Og det er jo et stort cadeau at få. Ja, for søren. Og det har jeg også været meget taknemmelig for. Men man skriver jo ikke for anmeldelserne, men man glædes jo over anmeldelserne. Først, altså man skriver et værk, man står op ved selv og er glad for, og så håber man så, at der er en anmelder, der synes, det er lige så godt, som man selv synes, det er. Men det er ikke det, der er det afgørende, trods alt. Det er det at fortælle sin kunst og være lojal over for det, man tror på. Og så må man gerne blive pænt omtalt. Ja, det må man gerne. Og nu er din bøger ude i papirform, kan vi se her, og jeg har været inde og tjekke, og de er altså også ude som e-bøger, ja. Og de er ude som lydbøger. Ja. Og det er vel vigtigt i dag. Mere og mere ryger vel over på e-bøger og i særdeleshed til lydbøger. Ikke? Der er et stort marked. Er det noget, du tænker over? Ikke så meget e-bogen, for det går meget en til med bogen, men lydbøger kræver måske lidt andet end en bog. Er det noget, du tænker over, når du sidder og skriver, at den også skal kunne fungere som lydbog? Absolut. Nu har jeg været med i mange år i Dansk Forfatterforening. Og der er glimrende medlemsblad, som beretter om det ene eller andet, også om tendenser i tiden. Og allerede for mange år siden beskæftigede man sig med lydbogen som begreb. Og det har jeg fulgt senere hen. Og jeg kan godt lide at se over mod Sverige, fordi vi skandinaver, selvom vi er så forskellige ifølge os selv, er vi nok meget mere lige, end vi vil os ved. Og hvad der foregår i Sverige, kommer nok også til at foregå i Norge og Danmark. Og i Sverige, hvor lydbogen har stor udbredelse, der ligger man op på næsten 3/4 af bøger, som bliver lyttet, og kun 25%, som bliver læst. Og hvorfor skulle det ikke også komme til os? Så man er simpelthen nødt til at være på lydbogsportalerne også. Og Pastorale blev indlæst af næsten af alle lydbøger, nemlig Carsten Faro, som læste forrygende op, og samtidig med, at han sad og drak te og sådan kom med små kommentarer undervejs, hvilket jeg synes var meget underholdende. Og Stamina er blevet indlæst ved skuespiller Morten Thunbo, som har lagt en stor sjæl i opgaven, og han fik i øvrigt også alle mine personkarakteristika af figurerne, så han kunne læse på dem, inden han skulle læse op, hvilket jeg synes også hans forrygende flotte indlæsning bærer præg af, at hvordan man betoner de forskellige karakterer over for hinanden. Har du selv haft nogen indflydelse på valget af lydbogslæser? Jeg har sagt til forlaget, at jeg kunne godt tænke mig, at vi spørger ham her. Og så har forlaget spurgt. Og det har været heldigt, at det har kunnet lade sig gøre. Og jeg synes også, at vi skal glæde os til at høre dig læse lidt op fra en af dine bøger. Ja. Og jeg ved ikke, er det fra Pastoral eller fra Stamina? Nu er Stamina den nyeste. Jeg vil meget gerne læse et lille afsnit fra Stamina.
Vi er i en situation under Battle of Britain, slaget om England, hvor luftkampene er meget intense og meget voldsomme. Og hovedpersonen, Herman Andersen, han befinder sig nu i en situation, hvor han er på sin flyveplads hjemme i England, men der er kommet et tysk bombefly ind og er landet på flyvepladsen. Og hvis jeg må læse det op for dig, så synes jeg, at vi skal høre det. Det synes jeg. Og i øvrigt, inden vi gør det, så kan du måske lige til, kan man læse Damen uden at læse Pastorale, eller høre det sammen? Det er uafhængige historier, som kan læses med fuld udbytte, uafhængigt af hinanden. Men hvis man synes om figurerne, så vil man jo glædes over at kunne møde dem begge steder, og så vil det måske være naturligt at begynde med Pastorale før Stamina, men det er bestemt ikke nogen betingelse. Jeg glæder mig til at høre den, og det jeg ser på både lytterne og seerne også gør. Vi er som sagt på flyvepladsen i England. Han parkerede bilen tæt på flyet, og selvom soldaterne fra lastbilen bag ham stillede sig rundt om, muligvis for det tilfælde, at de tyske flyver skulle forsøge at flygte, anså Herman en sådan handling for utænkelig. Det ville flyver til alle tider holde sig for gode til. Man kan jo ikke bare løbe afsted hen over den åbne grønsvær uden dækning og håb på, at en fjende enten ingenting foretager sig eller ikke kan ramme. Med værdigheden i behold vil de tyske flyver helt sikkert overgive sig. Piloten sad forbøjet og hang i setesøjet hen over sit ret. Hvis han ikke var død, måtte han være hårdt såret. Herman fik fat i folkene for udrykningskøretøjet, og selvom indsatslederen ikke syntes at tage imod instruktioner, gjorde han det alligevel. Ret beset var der vel heller ikke andet for. Bevæbnet med økser skulle de til at begynde at stå glasnæsen i stykker for at komme piloten til undsætning, da Herman i samme øjeblik fik øje på skytten. Der, lige foran ham, og placerede det flyets næse. Det var tydeligt at se, at skytten med hænderne hvilende på aftrækkeren til sin kanon og en kølig mine bag klare øjne stigede næsten inciterende på ham. En forkert bevægelse, eller hvis skytten blev nervøs, så ville mauserkanonen bulre løs. Herman trådte et skridt tilbage, uden det ændrede skyttens attitude. Så rakte han hænderne op som tegn på, at ville efterkomme tyskerens krav. Godt nok var flyverne i Royal Air Force og i luftfarfe i krig mod hinanden, men slagene foregik oppe i luften. Herman ønskede ikke at falde for tyske kugler nede på flyvepladsen. Det ville være for tåbeligt noget han at tænke. Endelig gik op for ham, at den tyske skytte ikke bevægede sig. Måske havde han ikke samme idealer som ham selv. Nej, det ville være opsonst. Godt nok var de fjender, men selv i krig er der regler for, hvor tåbeligt man kan opføre sig. Hvilket fodboldhold vil frydes over en sejr, der skyldtes det andet hold selvmål? Selvfølgelig var der grænser for, hvor dybt den enkelte flyver kunne synke, hvis han samtidig insisterede på at være respekteret som flyver. Det var indsatslederen, der afbrød hans tanker, og da han smugte overbærende. De har godt sænke armene, flying officer. Skytten her har afført sit sidste skud. Han er død. Herman tog armene ned, men vidste ikke, hvad han skulle gøre af dem. En blanding af irritation og vrede, samt en udefineret skuffelse skyllede op i ham. Ingen skulle antyde, at han var en tøsedreng. Det gjorde indsatslederen heller ikke, bortset fra et skævt smil, da han pegede på den tyske skytte, der sad med blikket rettet stift frem. Han er død, gentog indsatslederen. Fantastisk. Jamen, der er noget at glæde sig til, og jeg kan sige, at jeg har med stor fornøjelse læst Pastorale, og jeg kunne godt tænke mig at få et godt råd fra dig her på faldreb, inden vi skal til at slutte, for der sidder mange mennesker rundt omkring, der ønsker at blive forfatter, eller prøver på at blive forfatter. Hvad er det vigtigste, en forfatter skal kunne, hvis man skal kaste sig ud i romaner, altså i at skrive romaner som dig? Det er en farlig metier at kaste sig ind på, fordi det er ikke nok at have den gode historie. Selvfølgelig skal man have den gode historie, men man skal også kunne fortælle historien. Og det er heller ikke nok kun at kunne fortælle en historie, uden at have den gode historie. Så der skal være en symbiose mellem den gode historie og en evne til at kunne skrive. Og det med at kunne skrive, det er, jeg tror ikke så meget på, at der er muser, der sidder på skulderen, der visker sådan noget i ørerne. Jeg tror, det er et hårdt slid. Og jeg tror, at man er nødt til at skrive igen og igen og igen og igen og acceptere, at der skal streges ud og der skal smides ud. Og så skal man gøre noget andet, det er, at man skal læse meget. Man skal læse alt muligt litteratur, alt, man kan komme i nærheden af. Læs, læs, læs. Det er faktisk for mig at se, at den eneste måde at blive god til at skrive på, det er at blive med at læse, for du bliver påvirket af det, du læser. Det er ikke sådan, at du nødvendigvis klipper en sætning ud af en bog, du har læst, men den fortællestil, du er blevet præsenteret for, bevæger dig også på samme måde.
Så der er kun én ting at gøre, det er for mig at se at øve sig, og det er ved at læse og ved at skrive igen og igen. Og så på et tidspunkt må man håbe, at man når et niveau, hvor man selv kan stå inden for det, man har skrevet. Og skrivekurser. Der er masser af udbydere skrivekurser her, det er alle vejen efterhånden. Vil det gøre nogen forskel i din optik? Det kan det sikkert godt gøre. Jeg har ikke selv deltaget i skrivekurser, men jeg tror, at der vil være nogle greb, man kan lære sig, så man måske kan slippe for at sidde og fumle med derhjemme selv. Så jeg vil bestemt ikke mene, at det er spild af tid at bruge skrivekursus. Der skal nok være nogle gode tricks, man kan få med sig der. Og nu ved vi jo, at du skriver ikke på en 3'er i serien endnu i hvert fald, men hvis du lige skulle pege på en bog, som du ville ønske, at du havde skrevet. En bog, der virkelig bevægede mig meget som ung, og den dag i dag, det er den britiske forfatter Frederick Forsyth, der har skrevet en bog, der hedder Hyrden, eller The Shepherd, på dansk. Og det så nok også en flyverhistorie om en ung pilot, der en juleaften skal flyve fra Holland tilbage til England i 1950'erne. Det er en lang novelle, som er enestående godt fortalt. Den historie kunne jeg godt tænke mig at have fortalt selv. Og dermed nået frem til vejs ende. Så tusind tak, fordi du kom forbi og fortalte omkring livet som forfatter og advokat, men også omkring dine bøger. Så tak skal du have. Tak for at være med. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I valgte at lytte med og kigge med. Jeg kan varmt anbefale de bøger, som vi har siddet og snakket om i dag. Jeg har haft stor fornøjelse af at læse dem. Så vi ses igen lige pludselig. Tak for denne gang.